er det her pressede pressemøde, som jeg lige har fået presset ind. Verden er ikke gået under endnu, men vi gør alt, hvad vi kan. Det næste gruppeknald i Kongens Have er blevet aflyst, og det er på grund af de her nye coronarestriktioner, som regeringen har indført på et forsamlingsforbud på maks 50 personer. Til gruppeknaldet var der til gruppe 6 var der der var tilmeldt over 200 mennesker, eller der var præcis 200 mennesker, som ligesom havde meldt sig til det her arrangement, og det var han er jo så nødt til at blive aflyst, det har vi jo så haft nogle eksperter inde og vurdere, om man kan dele 200 mennesker op i 4 grupper af 50 mennesker, men det skal regeringen jo så ind og finde ud af, om vi kan vælge den løsning. Det gør vi så efter vores LSD-arrangement, som vi har her efter mødet her, som bliver afholdt herinde på Christiansborg. Det, som det her møde, pressemøde, så kom til at handle om, og undertegnedes hjerne vil igen fungere funktionsdygtigt i år 2900. Altså, hvem har skrevet det her? Hvem har skrevet det sidste her? Er det dig, Magnus? Nej, det er ikke mig. Det må være Bill Gates, tror jeg. Åh, det er Bill Gates? Ja. Okay. Så skål. Skål. Vi ses om lidt. Ja, det gør det. Undskyld. Har du corona? Jo, det har jeg. Selvfølgelig. Værsgo.